Velkommen indenfor her i Unibet TV-studiet. Vi kigger på Superliga-kamp mellem AaB og Randers. To hold, der har været i pokalkamp i løbet af ugen, og altså nu mødes oppe i Aalborg. Mikkel, vi skal spille på kampen. Hvor har du set fidusen henne? Jeg tror, det bliver en kamp med få mål. Det har der været generelt i begge holds kampe i Superligaen. Jeg tror, AaB vil snige den hjem. De har spillet mange kampe, men har egentlig også været dygtige til at skabe resultater, selvom de har spillet mange kampe, og kunne bruge de her bryggekampe, hvor de er blevet kørt ud af banen, til at levere gode resultater i Superligaen. Fint med mig. Bare de første vinder efter pausen. Jeg tror nemlig ikke, der bliver scoret i de første 45 minutter, så jeg spiller et kryds efter første halvleg. Jeg står også lidt vælsættet. Jeg hælder også mest til AaB. Så skulle det så være den dyre variant, hvor AaB vinder med præcist et mål. Men endte med at gå efter den lidt mere forsigtig, hvor jeg tager AaB på et Asian-spil. Asian plus 0. Det vil sige, at jeg får pengene tilbage, hvis kampen er uafgjort. Buden her for os. Vi tror altså mest på hjemmeholdet i kampen mellem AaB og Randers. Det giver så også AaB mulighed for at komme lidt tættere på de der europæiske pladser. Der vil nok gerne ud igen til næste år, efter Randers altså tabte jo i sidste runde til Silkeborg. Mange flere spilmuligheder, som altid, er adressen unibet.dk.